I Rundt om Musikken, der har vi i den her og de næste mange uger fokus på Ollerup Efterskoles sang og musik, hvor der er jo, det vrimler med en masse unge mennesker, som brænder for netop det, der handler om musikken. Jeg sidder her sammen med Mina Frederiksen. Yes. Dejligt, du vil faktisk invitere os indenfor til en lille snak. Mm. Du er du lokal hernede fra det sydfynske område, og du er fra Svendborg af. Yes. Hvorfor vælger man, når man bor i Svendborg, og så tager på Musik Efterskole i Ollerup? Det har jeg gjort, fordi at jeg kender rigtig mange, der har gået her. Og har været ude og se en del om det store sådan, musikalske miljø, der er generelt her. Min egen storebror har også gået her for 5 år siden, og der var jeg ude og se rigtig mange af de koncerter og arrangementer, der bliver holdt. Blandt andet musikteater, musik og lyrik og nogle af de projekter, man har. Og der bliver bare grebet helt vildt meget af sådan, det musikalske, der var, og også det der, ja, det fællesskab, der ligesom fremstod at være, da jeg var herude og kigge og sådan noget. Mm. Var det også der, interessen for musikdanseren for alvor begyndte, eller var den allerede begyndt inden? Den var begyndt inden, men jeg vil sige, at det var det, der ligesom sparkede det ret meget i gang at se min bror i det i hvert fald, vil jeg sige. Ja. Men jeg kommer også meget fra et musikalsk hjem, tror jeg. Ja, for lad mig høre, hvordan er familien Frederiksen? Er I bare fuld af musik? Ja, altså mine forældre har mødt hinanden i kor. Ja, og de synger stadig i kor, faktisk. Og så spiller min bror spiller klaver, og min lillesøster spiller klarinet. Og så har jeg selv gået til 3 forskellige instrumenter. Men ja, jeg tror, jeg er lidt sådan en sabber nogle gange, fordi jeg bliver lidt ivrig efter og vil alt muligt. Ja, men nu er jeg altså inde på gitaren. Ja, fordi inden vi snakker om gitaren, hvad for instrumenter har du så prøvet af inden? Ja, jeg startede faktisk til klarinet, da jeg gik i første eller anden klasse, tror jeg. Og det gik jeg til i rigtig mange år og var virkelig glad for. Og så tror jeg, jeg havde behov for lige at prøve noget nyt. Så startede jeg til klaver og gik til det i et års tid. Og så holdt jeg en lille pause under corona. Og så kom jeg til at tænke på ukulelen faktisk. Som jo var det ret klassiske sådan YouTube-instrument under corona og selvlærende og sådan noget. Ja, og så gik der lidt kedsomhed i det, og så fandt jeg gitaren, og det er ligesom der, jeg er endt nu. Og så under corona, så begyndte jeg også at synge lidt til og sådan noget. Ja, fordi det her med alligevel at prøve forskellige instrumenter af, er det en fordel? Det vil jeg helt sikkert sige, det er. Men jeg tror også, det har fordele og ulemper, fordi man kan sige, jeg kan jo lidt af det hele, eller sådan lidt af de ting, jeg har spillet. Men altså, man bliver nok ikke lige professionel, når man zapper 4 instrumenter igennem, inden man fylder 16. Mm. Ja. Så jeg tror, det har fordele og ulemper. Men nu er du så på gitaren. Ja. Hvordan endte du på gitaren så? Det tror jeg gjorde, fordi det var jo lidt i forlængelse med en ukulele, som lidt alt noget streng instrument i forvejen, og sådan lidt samme teknik og metoder, man bruger. Og så tror jeg bare, at jeg synes, det er så fedt med en guitar, fordi det er jo for det første et instrument, der er enormt lærenemt at få til at lyde nogenlunde godt. En violin kræver lidt mere tålmodighed lige der. Og så er det et enormt socialt instrument, synes jeg. Og det, er sådan, det kan bare bruges i rigtig mange fede kontekster med lidt lejrbålsguitar og sådan lidt forskelligt og noget. Fedt, hvis man skriver lidt sange og sådan lidt. Og sådan. Ja. Skriver du også sange? En lille bitte smule. Ikke ret meget. Men jeg synes, det er stadig sjovt at prøve at korte af nogle gange at skrive nogle melodier og sådan lidt. Men du siger også selv, at du er guitar, men du synger også. Ja. Det her med at synge, har det også altid været noget, der har haft interessen? Eller er den også kommet sådan lidt undervejs? Ja, altså jeg tror, at jeg har altid syntes, det var sjovt at synge. Jeg tror faktisk, jeg har været lidt genert omkring at synge, da jeg var lidt yngre. Og så da jeg ligesom opdagede, at sådan et kor var en ting, og det så jeg rigtig meget af herude på Ollerup for eksempel. At så tror jeg bare, at jeg synes, at det var mega spændende. Og så har det virkelig bare taget fart her, mens jeg selv har gået her, i hvert fald. Ja, det synes jeg er mega fedt med kor især. Ja, for det er netop, tænker jeg, hvis man netop er sådan måske lidt den generede type, det der med at stille sig op alene på en scene, det er måske lige stort nok skridt. Mm. Start i et kor, hvor man står en større gruppe sammen. Lige præcis. Det er mega fedt. Og også fordi det skaber jo bare en helt anden, altså det er bare sådan en helt særlig energi, det der med at stille sig op som efterskole og synge, og sådan den der følelse af at være færdig, når koncerten er slut og sådan noget. Hold kæft, men det gjorde vi bare sammen, det der agte. Ja. Men startede du i kor, inden du begyndte på efterskole, eller var det her på efterskolen, når du begyndte? Det var her på efterskolen. Jeg har aldrig sunget i kor før. Men jeg er mega glad for det. Jeg synes, det er mega sjovt at prøve af. Ja. Ja, fordi fortæl mig lidt om hverdagen. Nu er du hernede fra Sydfyn af. Du kender Ollerup, inden du begyndte her, din bror har gået her. Mm. Hvordan er det så selv at starte herude? Eller hvordan var det selv at starte herude? Det var mega sjovt. Og
meget interessant, fordi at man jo ser så meget, man følger med på sociale medier og har hørt ting og sådan noget. Og så er det bare sjovt selv lige pludselig at gå i alle de her omgivelser og møde de lærere, man har set og alle de her ting. Så det, jeg synes, det er mega fedt. Ja, meget glad for det. Men hvordan er hverdagen? Altså jeg ved godt, musikken fylder selvfølgelig en del, men der er vel også andet, der skal gøres og sådan noget. Men altså, hvordan er hverdagen hernede på Aalrup Efterskole Sang og Musik? Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål. Det er en meget engageret efterskole, synes jeg. Der er mange forskellige ting. Selvfølgelig fylder musikken helt vildt meget, men der er også meget fokus på det faglige. Jeg går i en helt almindelig 10. klasse, hvor man både har dansk, matematik og engelsk. Og så har jeg valgt tysk selv, så for mig er der også meget, der er meget fagligt i det også. Og så er der også rigtig meget af sådan noget hyggeligt brugsture og ligge ude på bakken i solskinsvejr og alt sådan noget. Altså det der fede efterskoleliv, tror jeg. Men er det ikke også fedt, når du netop brænder for musikken og er en familie, hvor musik fylder en del, at så også komme herned, hvor at i over 100 elever, som bare alle sammen tænker musik? Jo, fordi det skaber bare virkelig sådan en, altså den der fede følelse af, når sådan, det går bare op i en højere enhed, når man ligesom er samlet om én ting, føler jeg. At sådan, ja, det skaber bare en helt særlig stemning, at alle ligesom interesserer sig for musik, og alle er nysgerrige på musik. Fordi jeg tror i virkeligheden, det er mere det handler om. Jeg er ikke særlig teknisk dygtig, men jeg elsker musik, og jeg nyder at høre andres musik, og har selv valgt folkemusik på mit valgfag faktisk, og det har jeg ikke spillet før. Så det er jo ret interessant, men det var også på noget nyt af, tror jeg. Ja, fordi hvorfor folkemusik? Hvad kan det? Jeg synes, at folkemusik er mega fedt, og jeg tror, at jeg har kommet lidt i sådan, ja, har mødt nogle folkemusikere her de sidste to år og sådan noget, og som blev lidt mere interesseret eller sådan introduceret til den verden af folkemusik, og jeg synes bare, at det er sådan mega fedt, og sådan, jeg synes virkelig, at det er en fed type af instrumental musik. Ja. Og generelt det her med at komme på en efterskole igen, hvor I er så mange, hvor musikken, I kredser alle sammen om musikken. Mm. Hvad er det for en sparring, du også får i hverdagen her på sin efterskoleophold? I forhold til hvad, undskyld? I min sparring nu, både i forhold til det med at spille guitar, og nu også med at synge og sådan noget. Altså, hvor meget lærer du af de andre elever, og selvfølgelig også jeres undervisere? Jeg synes, at det er enormt lærerigt, og jeg synes, at både at man går til instrumentalundervisning, men også at man kommer i korkontekst, og at man har, vi har sådan nogle caféaftener, hvor man kan gå i egne bands og gå i egne, ja, hvad kan man sige, grupper og prøve at spille i forskellige sammenhænge og sådan noget. Ja. Er du allerede blevet en del af en form for en gruppe, et band eller? Ikke rent musikalsk, faktisk. Jeg har haft mange idéer op at flyve med folk, men det er faktisk ikke rigtig blevet til noget endnu. Men det er så mål, at jeg får sat mig selv i på en scene på et tidspunkt. Ja, jeg skal bare lige tage mig sammen, tror jeg. Ja, fordi nu er vi her. Du er stadig i gang med efterskoleopholdet, men hvor meget fylder musikken altså inde i dig? Altså, er det sådan noget, du gerne vil prøve at se, om det kan blive drevet til noget, eller bliver det på hyggeplan? Eller hvor meget skal musikken fylde nu efter det her efterskoleophold? Jeg tror, for mig så bliver det på et hyggeplan, hvis man kan sige det. Altså, jeg har ikke lyst til konservatorier og gøre det til et job. Jeg synes, det er en mega fed hobby at have, og jeg synes, det er mega fedt at samles om det og have det i en social kontekst også. Og det tror jeg bare, at jeg sådan vil blive ved med at have, og så være nysgerrig på det og se, hvad der sker. Men hvad ved jeg jo aldrig. Jeg tror ikke, det er det, der skal ske for mig. Men musikken, den skal i hvert fald altid være en del af dig. Det er helt sikkert. Og jeg kan også se, at du stråler, når vi snakker om musik, og jeg er også meget glad for, at du lige vil snakke med os her. Selvfølgelig. Så tak for snakken. Det siger jeg også.